På de sene timer, en Ólavsøka-aften for nogle år siden, måtte jeg trække mig tilbage fra folkefesten for at lade vandet en mørk aften ude på Regen i den gamle bydel i Tórshavn. Jeg troede ikke, nogen så mig, men så hører jeg nogen sige, Sjúrður, er det dig? Jeg var ikke helt færdig med mit ærne, så jeg vendte mig bare sådan halvt om, og det var Danmarks statsminister, hr. Løkke Rasmussen, som stod der med sådan mine fine, broderede blomster på hver sin side af de glitrende knapper i hans meget fine færøske vest. Vi fulgte så ind i et hus, hvor der var sang og fest og glade mennesker, blandt dem ikke så få, som politisk lå meget langt fra os to og fra hinanden. Men det havde absolut ingen betydning. Konservativ eller liberal, kontormand eller fisker, fra bygd eller by, venstreorienteret færøsk løsrivelsesmand eller liberal dansk statsminister. De 2 dage, hvor der er Ólavsøka, er det, der forener, langt vigtigere end det, der skiller. Nogle få meter længere ude på bydelen Regen står det kendte hus Portugalen. Og hvis Tórshavn på Ólavsøka betyder forening, så er Portugalens uhyggelige kælder synonym med splittelse. Helt bogstaveligt. For der stod den spidse sten, og der blev de sat, der i gamle dage forbrød sig mod Gud eller kongen. Et ben på hver sin side, og tunge sten bundet til fødderne. Den foranværende statsminister kender selvfølgelig historien om det torturredskab, der skulle splitte et legeme ad. Men han har også på samme sted, på Ólavsøka efter Ólavsøka, oplevet foreningens kraft. Og jeg tror ikke, der kan være tvivl om, at det var kontrasterne mellem oplevelserne på Ólavsøka og fortællingerne om den spidse sten, der førte til de idéer, der blev lagt frem i bogen Befrielsens øjeblik. Altså dem om den brede regering, som nu er virkelighed. For hvorfor skulle partier, der på mange måder udgør det samme politiske legeme, sætte sig selv op på den spidse sten og blive splittet ad? Hvorfor skulle der hænges tunge sten på fødderne af denne krop, på begge fødder? Herinde er gennem konfliktmaksimerende debatter, og i offentligheden ved at stenene Berlingske Tidende og Jyllandsposten blev hængt i højre fod, og stenene i Politikken og Information hængt i venstre fod. Var denne dynamik gavnlig for landet? Eller burde man gå ud af Portugalens mørke kælder, hente inspiration fra Ólavsøka i stedet, og i hvert fald, mens tiderne er urolige, gør op med en ideologisk som zigzag-styring af landet? Ja, det burde man, er der så 3 partier, som har sagt. De vil ikke kun kigge i deres ideologiske lærebøger, men også se på virkeligheden. Jeg synes, det er en god ting. Både personligt og baseret på mit politiske ståsted. En af mine socialdemokratiske forgængere her i huset, den karismatiske, langeskæggede præst med den store, klare, høje røst, Johan Nielsen, fortalte engang en historie om det at være ideologisk og teoretisk fastlåst. Det lyder sådan. I 1961 sendte russerne det første menneske ud i rummet, Gagarin. Da han kom tilbage, blev han tilkaldt af Sovjetunionens leder, Khrushchev, der ville have svar på verdens største spørgsmål. Vores stolte Sovjetunion, sagde han, bygger på den kommunistiske ideologi, og ifølge den er der ingen Gud oppe i rummet. Men Gagarin, du har været der. Har vi ret? Så du ham? Findes han? Og Gagarin svarer, ja, han er der. En chokeret Khrushchev kan se konsekvenserne for sin ideologi og for hele sit imperium og siger, Gagarin, det her fortæller du ikke for nogen.
Senere er Gagarin på besøg hos paven i Rom, der stiller det samme spørgsmål. Findes Gud deroppe? Og Gagarin kan huske det løfte, han har givet Khrushchev, og siger, der er kun tomhed, pave. Der er ingen Gud. Paven kan selvfølgelig også se konsekvenserne for sit imperium og sin ideologi, og siger, Gagarin, det her fortæller du ikke for nogen. Se, både paven og Khrushchev var fuldstændig så kun verden gennem deres meget stærke ideologiske briller. Og læren af det er, eller skal man sige, det som den her historie kan minde os om, det er, at en af de vigtigste egenskaber ved de socialdemokratiske briller er, at de aldrig må være så stærke, at virkeligheden ikke kan ses igennem dem. Brillernes store styrke er netop deres begrænsede styrke. Var det ikke meget godt? Brillernes store styrke er netop deres begrænsede styrke. Vel, vil den nye politiske konstellation tage energien og drømmen og kontrasterne og dynamikken ud af dansk politik? Vil blodløse pragmatikere og følelsesløse håndværkere nu tage over? Vil yderfløjene styrkes? Vil den centrifugale kraft, vi har set så mange andre steder, nu sætte ind? Er det den spidse sten, der nu for alvor kommer i brug? Det er der selvfølgelig virkelig en fare for, og den må de tre ansvarshavende politikere være bevidste om. Færøerne og Danmark har nogle gange gennem historien siddet på den spidse sten. Den dialog og inddragelse, som regeringen lægger op til, først og fremmest når det gælder forsvarspolitik, men også når det gælder for eksempel retsområdet, er helt nødvendig for at undgå, at det sker igen. Så tak for det. Og tak for, at man vil assistere i bestræbelserne på at få Færøerne og EU ned ad den spidse sten, som skiller os. Det er både vigtigt økonomisk og ikke mindst strategisk, at vi får en bedre handelsaftale. Og så håber jeg også, at man vil indføre noget de næste 4 år, som vil gavne retssikkerheden i hele riget. Den 10. januar blev 2 færøske mænd frikendt ved Østre Landsret. De havde haft ledende poster i en bank, der kuldsejlede, og været under anklage i 10 år. Sommeren 2020 blev en anden person i samme sag frikendt i Højesteret. Gennem sine myndigheder var staten efter disse mennesker i 10 år. De mistede sine muligheder for at agere i erhvervslivet, de blev hængt ud i pressen, de betalte en meget høj pris socialt og personligt. Statens lange proces imod disse mennesker var reelt en dom. Men ifølge selvsamme stat var de altså uskyldige. Vi har et andet eksempel blandt os 179, der udgør dette ting. For 7 år siden blev DF's formand, billedligt sagt, sat på den spidse sten, hvor han sad til for mindre end en måned siden. Og når den spidse sten er din talerstol i 7 år, så underminerer det alt, hvad du siger. En af demokratiets røster, en repræsentant for mange borgere, faktisk et helt parti, blev sat på den spidse sten af EU-systemet og den danske stat, før staten 7 år senere kom frem til, at det var der nok ikke hjemmel til alligevel. Det var lige ved, at staten med urigtige beskyldninger reelt fjernede et politisk parti fra Folketinget. Det er der tankevækkende. De her meget lange processer underminerer et af retsstatens mest grundlæggende principper. Der må komme en regel, der siger, at når staten beskylder en borger for at have brudt loven, så må den komme til en konklusion inden for en rimelig tid. 3 år for eksempel, eller 4 eller 5, der må bare ved lov sættes en grænse. Det vil gavne alle, bortset fra dem, der skulle være retsstatens store vogtere. Nemlig den advokatstand, der grotesk nok
tjener styrtende med penge på, at uskyldige borgere mange gange reelt kommer til at sidde på den spidse sten i en stor del af deres liv. Folketinget bør stille sig på retsstatens og borgernes side.